Nok komme. Hold. Så sagde vi ikke 10 minutter? Nu er der mindst gået 15. Jo, bror. Jeg skal snart komme, hvis han vil have den fucking puff. Jo, bror. Jeg tror, han kommer nu. Du ved ham. Ja, jeg tror, det er ham der. Du kan bare komme herind, Jo, bror. Hvad er det tænder, du ved? Ja, bror. Ja. Vi ses, bror. Skriv, hvis du mangler noget mere. Plus, bror. Ses, wallah. Fuck! Hvad det fucking knipkast, du har der, mand? Fucking pis. Jeg bruger penge på knald i stedet for puff. Wallah, mand. Hvad gør du? Hey bror, hvor fuck har du fået den her fra? Jeg er inde på min Snapchat. Kan jeg få ham? Ja, kom. Og jeg også. Ja, kom her. Hvor er der, mand? Okay, tak bror. Det er lidt, bror. Tak. Der kommer 2 mere nu. Det burde have kommet nu, bror. Ja, bror. Ja, det Ja, er det der. kommer derhen. Hvorfor var det, du skulle have? Jeg tror ikke, det er et lyserød nu. Fucking helvede. Hvad er den her Så to? gutter. Gutters. Var det dem her to? Ja. Jo. Penge. Vi ses, gutters. Skriv, hvis I mangler flere. Og så pas på jer selv derude, bror. Ja, det går fint, bror. Der er flere og flere, der er der. Altså. Ja, god deal, god deal. Ja, man. Vi tjener skejser. Nye kontakter, du ved. Ja, tak, man. Mads Vanting! Der sælger puff. Nej. Jeg har snakket med en dommer. Jeg har ret til at gennemsøge dit værelse. Hvor gemmer du dem? Jeg har ikke nogen, bror. Jeg har kun min egen her, den er købt. Hvor du gemmer dem? Hvad er det hernede? Det er ikke noget, bror. Hvad er det her? Det er ikke noget, bror. Hvad er det med? Jeg har fået med en af mine venner. Det her, det kommer i retten. Kan, Hvad med at få? kan vi ikke finde ud af noget? Det kommer i retten. Nu går jeg ind og snakker med dine forældre. Fuck. Det her det, var et videoeksempel på, hvordan puff bliver solgt i virkeligheden. De fleste steder, også lidt de 2 forskellige måder, altså med både Snap og mellem ens venner, eller at man møder dem i virkeligheden.